jeg står stadigvæk. De skal snart op, fordi vi skal køre min times tid. Jeg skal møde på arbejde kl. 8 og har tidlig fri dag. Jeg har fri kl. 12. Så skal Nicolas og Emilie til tandlægen. Begge to, de har fået sådan en dobbelt tid, hvor de begge to kan være der samtidig. Så skal vi til tennis senere. Og i aften, der skal vi have noget hjemmelavet pizza. Og jeg tænkte bare, at I skulle med i løbet af dagen. Men først så skal jeg lige se, om jeg kan sprøjte liv i det her ansigt, fordi at jeg føler egentlig, at jeg siger det en hver gang, at jeg blogger. Det er ligesom om ved et tilfælde, når jeg har tænkt, at nu skulle jeg blogge dagen efter, så sover Alice bare mega dårligt. Jeg tror lige nu, tror jeg, at det er, fordi hun er ved at få kindtænder. Hun er simpelthen bare været så ked af det hele andet. Det har været så synd for hende. Hun har haft brug for sin sut hele tiden, og hun har ligget og holdt fast i mit hår og sådan ting. Mit hår, det er jo hendes nusseklud, og det er meget hyggeligt. Men det kan også være en lille smule anstrengende. Men det gjorde også, at i går aftes, der brugte jeg 2,5 timer på at få hende til at sove. Hvilket er mega nedtur. Og det gjorde også, at jeg ikke har fået lavet madpakke eller noget som helst. Så jeg er allerede bagud i dag. Det var en rigtig dårlig start på morgenen. Men nu skal jeg lige have lidt makeup på, og så skal jeg ud og se, om jeg kan nå at lave nogle madpakker. Eller det kan jeg godt. Skal jeg lave nogle madpakker, før at jeg lige vækker nogle børn, så de kan komme op og i skole. Bliver det ikke bedre, når vi er klar til næste step? Øj, det er hus, ikke? Det ligner et bumpet lokum. Og når jeg mener bumpet lokum, så mener jeg det virkelig. Prøv at se her. Vi har ikke været hjemme de sidste par dage, fordi jeg skulle alt muligt. Og jeg har lige vasket 3 maskiner og vasketøj, der ligger der og har blevet lagt sammen. Og i går der noget, jeg ikke har og gøre så meget rent, fordi Alice hun jo ikke gad sig over. Så this is the result. Sådan er det bare. Det er bare life. Skal jeg da? Så. Jeg har sat Alice fast. Er du klar til vuggestue? Ja. Nu skal vi i vuggestue. Og det hele, jeg skal nå det hele, før jeg skal nå på arbejde. Men vi har en halv time. Så det skal vi nok nå, mindre det bliver en katastrofal aflevering. Hvad end de sidste par gange har det faktisk været en rigtig god aflevering. Så jeg tror egentlig på, at det nok skal blive rigtig. I dag er det jo 9. klasse sidste skoledag. Har I begge to husket ekstra tøj? Godt. Fordi godt, fordi man kan godt risikere at blive våd. Du skal være opmærksom på de der karameller, fordi der er altså nogen, der ikke kan finde ud af det, og så kommer de sådan nogle mærkelige ting ind i karamellerne. Nåle og man skal ikke være bange for at spise dem, man kan gerne spise dem. Men vær lige sikker på, at den ikke har været åbnet eller et eller andet, ikke også? Jeg henter jer, og jeg kan ikke huske, hvad tid du er fri, Amelie. Jeg tror, at jeg er så heldig, at jeres pakken med jeres tennisting, de når at komme, før I skal til træning. Nicolas og Amelie er begyndt at gå til tennis sammen. Vi havde også bestilt nogle sko til Amelie, og de blev væk i posten, så den pakke skal jeg lige have lavet sådan en erstatningssag for, det er virkelig nedtur, altså, fordi vi skulle faktisk bruge de der sko, ikke? Og de var super flotte, men altså, sådan er det jo, det er jo, hvad der sker. Men vi skal nok lige have bestilt nogle nye tennissko til dig, faktisk. Skal du med op og hente, eller aflevere Amelie? Nej. I finder aldrig til at få mit navn. Vil du med op og aflevere Alice? Mm. Er du klar til vuggestue? Okay. Ja, du vil gerne selv gå ned. Jeg ved det godt. Du er så dygtig til det, ikke også? Go, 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 Alice! Pas på fingrene! Så flot! Jeg skal være på arbejde om 20 minutter. Det passer rigtig fint, fordi det er jo samme sted, mere eller mindre. Hvad gør du? Det er hurtigt! Så er vi klar. Nu vil jeg gå på arbejde, og så ses vi på den anden side. Bye. Så har du bare
Tasken fyldt med karamel, også kan. Nu er skoledagen slut. Jeg har været på arbejde. Nu skal vi til tandlægen, før vi henter Alice. Hej. Fordi at både Nicolas og Emilie, de skal til tandlægen. Og jeg har godt nyt. Det er, at jeres tennisudstyr er også kommet. Så den pakke skal også lige overhen, før I skal til tennistræning. Det betyder, at jeg nemmere har tennissko, men mine tennissko, de blev væk i posten. Det er rigtigt nok. Til gengæld har du tennistøj. Jeg tager lige den hammer. Vent, er min tone kommet? Ja! Så tandlægetid. Ja. Er du klar? Mm-hmm. Nu skal vi satse på 0 hul. Ja. Jeg har ikke nogen huller. Jeg har lige købt nye sandaler. Jeg brugte dem i en dag. Og nu er det blevet overtaget af Nico. Fordi han synes, de er fede. Men han vil ikke have nogen, der skulle købe nogen. Min mor vil stoppe fra. Jeg har spurgt dig. Nej. Ja. Ja, det er løgn. Min mor og min storebror, de bruger samme skostørrelse. Ja, vi bruger samme skostørrelse. Tandlægestatus. Ingen huller til nogen. 0 huller. Nej. Nu skal vi ud og hente Alice, og så skal vi hente en pakke, og så skal vi til tennis. Det vil have været sådan en lille smule trom. Så, let's go. Nej, der er noget af. Ja. Ja, og så skal du have dine sko på her. Nej, jeg går på. Jo, du skal have sko på. Vil du være her, Alice? Storebror har været til tandlæge i dag. Er du klar? Har du fået sko på? Godt, let's go. Vi skal lige have den her med. Så. Kom. Vi skal til tennis. Kom. Så. Næste stop. Pakkeafhentning, tennistøj, før vi skal til tennis. Den der pizzadej, som jeg havde fantasi om, at jeg skulle lave. Ja. Det er noget, som man ikke kan lave i dag, fordi det er ikke tid til. Det er svært. Det tog lidt længere tid hos tandlægen, end jeg havde regnet med. Jeg troede kun, det ville tage en halv time, det tog en time. Så er der pakker, tennisketcher. Ja. Kan I holde den, piger? Super, så lad os komme hjem. Seler på! Alle seler på! Så er vi tennis club ready. Det er godt, vi bor kun 5 minutter derfra. Vi skal være der om 7, så det er super. Vi når det hele. Kom! De tre af mine tre tennisbørn. Var du smart af din Mikio? Merci! Nu har jeg haft alle tre børn i bad, og det har været en dejlig, lang og travl dag. Jeg synes, vi har nået helt mange ting, men så det er sådan min hverdag, den ser ud nu, så jeg kan godt se, at den er rimelig busy. Selvfølgelig skal vi ikke alle de her ting hver dag, men der er altid et eller andet, vi skal. Så det er sådan, at min nye hverdag, den ser ud, men nu er dagen i hvert fald slut, og i morgen starter det forfra. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I ser med. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide den. Og subscribe til min kanal, fordi det er virkelig med til at støtte det arbejde, som jeg laver. Så tusind tak, fordi I ser med. Hej hej!